Hvordan ser dit liv ud, ud over studier? Ja, det er jo et lortespørgsmål, for der er ikke rigtig noget liv ud over studier for tiden. Jeg har mange projekter i gang. Jeg har sygt mange kedler i kog, men jeg tror, jeg bare har en sådan inderlig frygt for, at jeg lige pludselig mangler noget at lave, eller jeg ikke har noget at lave. Vi er jo igen super tæt på byen egentlig. Okay, vi er 5 kilometer fra centrum, så måske ikke super tæt. Men sådan København-regi, jeg tror, vi er jo egentlig mener, at bo 5 kilometer fra centrum, det er ikke så tosset igen. Men samtidig så er vi jo altså sådan fucking på landet. Altså helt tosset på landet, og vågner af fucking en spætte, der bare går amok. Og sådan, altså det er jo helt tosset. Så det er jo ikke for alle, men jeg synes egentlig, det passer meget godt også lige nu, hvor vi er. Også når vi sådan skal læse så meget alle sammen, så er det rart at kunne sådan uden en rolig omgivelse, og så kan man cykle ned til Botanisk Have og være vild, hvis man har brug for det. Når man har tid til det også. Og det er jo et gammelt kapel, som vi skal omdanne til scenerum. Så det er sådan lidt specielt. Kælderen er super nøjeren. Vi har også fået hvide spørger, så jeg vil hellere have gang i 5 forskellige ting, end at jeg skulle gå i en måned og faktisk ikke havde noget. Ja. Jeg tror, jeg kommer simpelthen til at kede mig. Ja. Hvad skal du lave i sommerferien? Ja, hvad skal jeg lave i sommerferien? Jeg har jo en god lang sommerferie. Ikke. Jeg skal på Summer University fra den 5. til den 23. juli. Men så skal jeg også arbejde rigtig meget, fordi det er højsæson i den gamle by. Så det bliver rigtig godt. Og så skal jeg jo bruge al min tid herude. Så ja, jeg skal ikke sove hele sommeren. Det bliver bare det. Kom ud og lave. Fanden. Altså sådan oprigtigt. Jeg synes virkelig ikke, jeg har noget andet at foretage mig. Sådan hver gang jeg tænker, nu er det fredag, nu kan jeg godt måske se en film eller sådan noget. Og så får man en dårlig samvittighed. Sådan, jeg burde jo lige sidde og køre nogle flashcards imens. Fordi at altså altid skal bare bruges. Så igen har vi stadigvæk det flytterud. Men hernede, der har vi så vores Zoom. Det var sådan med det gamle, det skulle rives ned jo. Og udlejeren var også sådan, hey, altså, I skal bare holde de fester, I skal holde, og altså, hvis ting går i stykker, så går de i stykker, og det skal rives ned alligevel. Og det har vi udnyttet os rigtig meget af. Så vi havde haft en masse gode stunder. Men så huset var også blevet slidt af det. Og sådan, der var sådan rigtig mange huller i loftet og sådan ting, vi havde lavet. Så sådan, det var, sådan, der, var ikke, sådan, der var ikke så hyggeligt mere måske, det var ikke så hjemligt. Det var mere sådan et sted, man havde lidt vildt. Men her var vi sådan bedt om, det skulle være meget mere hjemligt, og det er sådan det er blevet nu. Så vi har ikke så mange, vi har ikke rigtig holdt noget herude nu. Og vi er også lidt mere påpasselige med det. Og det kommer nok til at måske være mere sådan noget havefest eller sådan noget markfest, hvis det skulle være noget. Gengæld er det så bare blevet meget mere hjemligt. Og der er meget mere ro på, til man kan fordybe sig i de ting, man nu skal fordybe sig i. Kulturbranchen er sindssygt hård, fordi at det oftest er altså frivilligt arbejde. Og ting, man ikke rigtig får løn for. Men ja, sådan det. Jeg synes selv, at jeg er ret god til at prioritere. Og jeg ved også godt, så snart jeg ikke bliver god til at prioritere, så har jeg nogle venner omkring mig, som kan lige tage fat i mig og sige, hey, husk lige dig selv en gang imellem. Ja. Åh, oh, så so deep.